Niveauet i dansk cykelsport det bliver ved med at stige. Og det vil sige, at Danmarksmesterskaberne i 2020 det kan nemt blive det hårdeste DM, der nogensinde har kørt med den største konkurrence. Og jeg ser rigtig, rigtig meget frem til at få afgørelsen, specielt på søndagens linjeløb, og se, hvem der bliver dansk mester 2020. I Vejle Kommune der holder vi meget af cykelløb. Jeg glæder mig rigtig meget til, at vi mødes til sommer den 18. juni til Danmarksmesterskab i Give.